Adelsminde, samfundet og landboreformerne. I 1849 blev grundloven indført i Danmark, og dermed fik Danmark demokrati. Det betød, at alle voksne mænd med egen husstand kunne stemme. På den måde fik blandt andet bønderne mulighed for at være med til at bestemme, hvordan landet skulle styres. Før havde kongen været alene om at bestemme. Kvinder og tjenestefolk fik først lov at stemme meget senere. Det var i 1915. I årene omkring år 1800 gennemførte man i Danmark en række landboreformer. Det vil sige forandringer, der skulle sikre, at landbruget blev mere effektivt. En af reformerne gik ud på at udskifte jorden. Det betød, at hver enkelt bondes jord skulle samles til én jordlod. Før havde hans marker været spredt ud over hele landsbyens jord. Mange steder var man samtidig nødt til at flytte nogle af gårdene i landsbyen ud til deres egen jord, fordi det var besværligt at transportere markredskaberne helt ud til marken, hvis den lå langt væk fra gården. Som noget nyt kunne bonden nu selv bestemme, hvornår han ville arbejde i marken. I midten af 1800-tallet begyndte bønderne også at købe deres egne gårde. De blev selvejere. Bønderne skulle nu til at tænke i at sælge det, de producerede, for at skaffe penge til at betale gården. For at blive dygtigere landmænd og koner tog de på højskole. Her lærte de også om at være borgere i et demokratisk samfund. Med foden under eget bord, bedre uddannelse og med stemmeret blev bønderne mere bevidste om deres egen betydning i samfundet.